Åh, en kæmpe cube. Det må være computeren. Jamen, velkommen tilbage til endnu en fed video på Fremdrag-kanalen, hvor vi i dag spiller Subnautica igen. Og i dag, der skal vi faktisk noget virkelig, virkelig sindssygt. Jeg stopper ikke, før at vi har fået en sea truck, eller hvad i alverden den hedder. Prøv at se her. Vi har, jeg tror i hvert fald, vi har en blueprint, så vi faktisk kan få den her sea truck lige præcis. Så vi skal bare få en masse af det her titanium. Så har vi avanceret ledningssæt, og dem skal vi bruge 5 af, hvilket er sindssygt. Og 2 glas, det har vi. 3 bly, det har vi. Så, men 5 af de der, det er jo helt vildt. Hvad har vi her i vores inventory egentlig? Vi har en del, og hvor mange, jeg har vist allerede prøvet at lave lidt af de her ledningssæt. Så vi har 3 ledningssæt, men vi skal altså bruge 2 mere. Og til det, der skal vi bruge, lad mig lige se herinde. Der skal vi bruge ledningssæt. Der skal bruge 2 sølvmalm. Så det vil altså sige, hvis vi mangler 2 af de her avancerede ledningssæt, og vi har også, når det er avanceret, så skal vi også bruge en masse guld. Men hvad? Var det ledningssæt eller avanceret ledningssæt? Og en computerchip. Guld og en computerchip. Wow. Okay, vi har lidt guld, men det er kun ledningssæt. Var det ledningssæt eller avanceret? Det kan da umuligt være avanceret. What? 5 avanceret. Holy shit, mate. Okay, jeg skal virkelig grinde. Hold det op. Så jeg kan... What? Okay, vi kan... Hvor meget af det der kan vi overhovedet lave? Kan vi overhovedet... Så skal vi også have... Vi skal have en chip. What? Og der skal vi bruge 2 guld. Og der skal vi bruge 1 guld. Vi skal have så meget guld. Så skal vi have... borkoral og kobberledning. Okay, kobberledning, det tror jeg vi har. Har vi ikke det? Og vi har her. Og vi har en computerchip der. What? Kan vi se, kan vi lave avanceret? Jeg tror kun vi kan lave en af dem der lige nu. Så nu har vi en, så nu mangler vi virkelig meget. Ja, okay, men jeg skal ud og få nogle ressourcer, men det er bare... Jeg kan ikke sådan rigtig gemme mine ressourcer, fordi der er ikke plads. Så måske vi lige skal kigge på noget opbevaring. Så lad os lige se her, kan vi lave noget opbevaring her? Udstyr, værktøjer. Vi kan ikke lave sådan en ting, som kan lave ting endnu, vel? Nej, det kan vi ikke lave. Kan vi lave... Vi skal lave en kniv i hvert fald, det ved jeg, for den mistede vi sidste gang, da vi døde til det der uhyre. I har så også skrevet ned i kommentarfeltet, hvordan det er. Jeg skal bare bruge min kniv til at skære mig fri for det der uhyre der, hvilket også er fint. Men jeg havde ikke en kniv på mig sidste gang. Så skal vi lave den der titanium, der skal vi bare bruge en masse det her. Bam, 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 bam. Fordi så tror jeg, at vi simpelthen kan lave noget storage. Det er en small storage solution. Yes, vandtæt beholder. Jeg tror dog, den er ude foran. Men lad os lige lave 2 her. Sådan der. Og så lad os prøve at komme ud. Og så lad os lige se. Så smider vi den. Og så kan vi lægge ting. Okay, godt nok. Godt nok. Så lad os lige smide den her også. Smid. Og... Så kan vi simpelthen lægge ting i. Okay, men jeg vil så samle en hel masse ting, og så vil jeg prøve at se, om jeg ikke kan... om jeg ikke kan få de ting, som vi nu skal bruge til at lave den der sea truck, fordi jeg vil så gerne have den der sea truck der. Så nu gælder det bare om at finde alle de her forskellige forsamlinger, de her sten her, og så skal vi bare plukke en hel masse, så skal jeg lidt længere ned og plukke noget guld, noget sølv, for det her, det ligner ikke, at vi er langt nok nede til at få de forskellige ting, som jeg skal få, men når vi begynder at komme herned på de 200 meter, så tror jeg simpelthen, at der begynder at komme noget. Så der fik vi bly, det har vi dog nok af, og så kommer vi herned, og så skal vi bare prøve at kigge det. Her, der skulle vi også passe på, for det her, der begynder de der farlige monstre at komme, så jeg skal passe lidt på, imens jeg gør det her, men jeg tror bare, jeg skal begynde at farme en hel del. Hey, der! Wow! Wow, hvad? Hvad var det? Var det en fisk eller sådan noget? Hvad var det, vi fik egentlig? Det var magnetite. Okay, fedt. Åh, der er den der dumme plante igen, og vi har et eller andet herhenne. Det er sådan et fragment, som vi kan bruge til vores sea truck. Nice. Så skal vi lige... Vi har kniven fremme. Hvis du... Hvad er det, du har taget? Er det diamant, du har taget? Åh,
Kan vi få det? Okay, jeg skal ikke derhen, Det er det mest klammeste, jeg nogensinde har oplevet. Føj for den lede. Der skal vi ikke hen. Okay, jeg har min kniv ude hele tiden. Hele tiden. Der er bare ikke nogen af de der dumme sten der. Og der er de der ad. Jeg skal virkelig bare finde nogle af de der sten der. Hvad har vi her? Er det diamant? Okay, det er diamant, og hvad har vi her? Okay, det er bare en Sea Shark Fragment, så får vi bare lidt af det der. Fair nok. Og? Vi har dig på GPS, du er tæt på tilflugtsstedet. Kan du se noget? Nogle små fremmedartede strukturer rundt omkring. Jeg ser, hvor de leder hen. Okay. Så du taler simpelthen lige til os? Det er spøjst, at du lige pludselig gider det. Men nå, er det fordi, jeg fandt den der? Det kan da godt være. Altså, jeg går bare her og samler. Prøv at se. Vi har det her indtil videre. Der er snart ikke plads i min inventory til mere her. Og jeg har ikke engang fundet nok sølv overhovedet. Det er virkelig svært at finde det der sølv der. Jeg har ikke så meget. Når det her er. Okay, det er nyt det her. Lad os lige se, hvad det her er. Jeg har dog bare ikke så meget. Men der er masse. Er det her sølv? Ja. Lad mig lige få de her ting, og så lad os lige få noget luft også. Okay, scheisse. Sindssygt dims, altså. Okay, så jeg ved godt, hvor vi er lige nu. Vi er ved den der. Så jeg skal bare lige herhen til at få noget luft. Og så prøver vi lige at opdage, hvad vi har fundet derhenne. Okay, så det er herhenne, eller hvad? Nej, herhenne. Ja, det var herhenne, der var. Vi fandt. Så der er sådan nogle der dimser der. Kan vi Ja. Så skal vi bare lige scanne dem. Ui, hvor fint. Og der er sølv også. Jeg har ikke smider vi lige dem der. Jeg vil meget gerne have sølvet. Det skal vi bruge. Er det her også alt sammen sølv? Det er guld! Nå, hvad er det, titan? Der har vi guld. Sådan der, ikke? Det er ikke titanium, mand. Det er nemt at få. Det kan jeg sagtens få andre steder. Hvad? Den siger, det er guld, og så er det bare lort. Skal vi den her vej overhovedet? Tør jeg virkelig det? Okay, så vi har guld og sølv her. Hvor er det lækkert! Nej, det er titanium. Jeg skal have sølv og guld og det hele. Ja. Nu begynder der lige noget, ikke? Og så skal vi den her vej. Jeg skal snart have noget luft, ellers så dør jeg. Vi downloadede et eller andet. Okay, før vi går længere, jeg tror lige, at jeg går tilbage til basen og afleverer hele det her læs, for nu har vi en fyldt inventory. Så jeg har lige været over og smide nogle ting af, og så begyndte den der lige pludselig at bip. Jeg ved ikke, hvad det er, men jeg tror, det er noget, som vi har fundet, når vi har været nede det her sted. Så lad os prøve at dykke derned igen, og så egentlig se, hvad det er, som er der dernede, som bipper sådan. Jeg har ikke så meget strøm på den her. Men lad os prøve at se, om vi ikke lige kan hoppe derned og så se, hvad det er. Jeg var jo egentlig i gang med at samle ressourcer. Wow. Nej, ikke sådan en der. Woo! Get wrecked. Okay, hvad er det her? What is this? Supply drop. Nå, det er supply drop. Fedt. Please sige, der er en masse sølv i. Wow, hvorfor skal der være to, mate? Hvorfor skal der være to? Yo, bro, kom her. Jeg stikker dig en. Der er også noget dernede. Lad mig være. Jeg skal undersøge ting. Okay. Supply. Ja tak. Spørgsmål. Det er to spørgsmålsting. Spørgsmål. Lad os dykke videre ned i dybet. Lad os gøre det, mate. Jeg skal have noget luft. Der er noget luft hernede. Nå, har vi været her? Er det den, som vi har været ved? Det må det næsten være. Ja, det er det. Okay, så her har vi været. Okay, men så lad os lige få noget luft, og så lad os lige se, hvad vi egentlig har fået her. Okay, vi er ikke ved at dø her, vel? Nej. Hvad er det der? Heating gel. Okay. Super. Vi kan godt lige tage den der, så får vi 100 liv.
Dejligt, så er noget vand. Okay, det var ikke lige så spændende faktisk, så jeg tror bare, at jeg kører videre med mit arbejde her, som ressourceopsamler. Yes, yes. Okay, det er faktisk... Nu er jeg på vej derhen igen, hvor vi var lige før. Hvor alle de her ting er... Jeg prøver stadigvæk at samle ressourcer på min vej. Men det er bare svært, for det er det eneste, jeg synes, jeg får, det er titanium. Så det er lidt svært at få guld og sølv, når jeg bare får titanium. Og hvad havde vi her? Så er der sådan nogle her. Okay, jeg kunne rigtig godt bruge noget... Jeg kan godt bruge noget luft, lige pt. Fordi den der hurtige C-trunk der, eller hvad den hedder, den er død. Den har ikke mere batteri i, så... Har vi noget luft her, eller så skal jeg til at vende om. What? Okay. Vent, er der ikke luft herinde? Sig lige, der er luft herinde. Ja, der er luft herinde. Jeg sagde, der var luft herinde. Lækkert. Okay. Så vi har faktisk fundet noget. Hvad ser det fedt ud. Men er der så ikke noget vand her? Det er en grotte. What? Yes, ja tak. Hvor er det lækkert, man. Nej, nu skal vi på eventyr, guys. Det kan jeg ikke. Jeg er stuck. Jeg er meget stuck. Jeg vil tilbage. Hjælp mig. Okay, det er lidt buggy. Så vi gemmer lige, hvis nu vi lige pludselig er stuck her. Okay, lad os prøve at gå den her vej i stedet for. Det ligner, der er en sti her. Og så lad os prøve at se, om der ikke skulle være noget fedt. Men har jeg noget vigtigt på mig? Ja. Altid. Jeg har altid noget vigtigt på mig. Robin Goodall. Concede. Robin Goodall? What? Jeg kommer med fred! Mangel på fjendtlighed til dig strækkelig. Er du i live? Eller en computer? Hvad er forskellen? Jo, nu skal du høre. Jeg vil gerne møde dem, der byggede det her sted. Hvad vil du? Hæv, at du bliver her. Med dig? For evigt? Nej. Hvorfor? Din herre ønsker at udnytte min energi. Nå, så har du mødt Altera. Det er, hvad vi vil gøre. Folk vil komme efter mig. De vil også forblive her. Det er alt. Jeg har ventet hele mit liv på det her. Jeg er ikke din fjende. Hallo. Okay, så hun... Eller den der computer der, som snakker til os, vil altså have, at vi skal blive der. Og det er bare sådan lidt... Nej. Jeg skal ikke blive nogen steder. Hvad er det her? Er det noget, jeg kan scanne? Kan jeg scanne dig? Jeg kan ikke scanne dig. Pis, jeg vil have noget, jeg skal scanne. Okay, så er det sådan et tilflugtssted, det her. Jeg kan godt lide, at det er sådan en... At der ikke er vand. Fordi at så skal vi ikke tænke på, at vi ikke kan trække vejret. Der er en bro deroppe, som vi kan gå over. Det er lækkert nok. Okay, vi løber lige her. Har jeg noget vand? Ja, jeg har noget vand med. Så lad os lige drikke det. Der er ikke noget mad. Og jeg begynder at blive lidt sulten. Men vi kan sagtens udforske noget mere. Det er fedt det her. Jeg troede, jeg skulle bygge den der sea-ting. Men det kan da godt være, at det skal vente. At vi skal vente med det. Når vi nu er heroppe ved den her supercomputer-dingeling. Okay, jeg skal lige se, hvad der er herovre på den her side af broen. Fordi vi har ikke kunnet være heroppe. Vi har gået nedenunder jo. Det er en bro, som er gået i stykker, det der. Okay. Og så har vi en indgang herover. Ja, det er ret fedt, det her. Kommer vi ind her? Jeg har en kniv, og jeg er ikke bange for at bruge den, her supercomputer. Hvad har vi hernede? En kæmpe cube. Det må være computeren. Wow. Vend om. Nu. Hvad er det her rum til? Rør ikke ved noget. Du vil ikke kunne forstå det. Dø fredeligt. Du dræber mig ikke, vel? Dræber du mig? Hvad er det? Tæt kan jeg komme på. Hun sagde noget, det var derfor, jeg fik et chok. lad os lige prøve. Der er noget her. Der er en computerterminal herovre. Okay, men den går altså op og ned. Hvad har vi? Vi har ikke noget i siderne. Vi har noget heroppe. Gale, hvor er det fedt, det her. Det må have været meget sjovt at lave det her. Og modellere alle de her forskellige ting og sætte lys i og sådan noget. Initiate download sequence. Download det hele!
What? Hvad sker der? Data must be flushed to an empty storage vessel. Searching. Ja, i min PDA der. Storage vessel found. Men som mig, som en storage vessel, vil den gemme din data i mig? Den gemmer dataen inden i mig? What? Så den havde måske ret, hvad er forskellen på computer og menneske, når den kan gemme data i mig? Vi rækker sådan PDA'en op, fordi sådan, gem det i den her. Downloaded complete. Okay, så vi... Du ved ikke, hvad der lige er sket. Jeg ved, det gør ondt. Hvad skete der? Download capacity was identified in your cerebral cortex. What? Så, okay, ja. Så de har downloadet det i mit hoved. Return me. Returner mig. What? Returner mig, eller jeg vil destruere dig. What? Nej, du skal... Jeg tror, du er bange. Så vil jeg destruere dig. Okay, så det kan du ikke. Rør dig ikke. Jo, jeg rører mig. Jeg rører mig. Errors. Aha. Hibernating. Jeg vil ikke skræmme dig. Og hvad sker der? Så Dias, den der, som snakkede til os, den er inde i mit hoved nu. Og nu er den i... Og nu er den i sådan en dvale. Fordi den ikke kunne destruere mig. Åh, hvor sindssygt. Så vi fik simpelthen downloadet sådan noget alien tech inde i mit hoved. What? Okay, grineren, mand. Fedt. Kan jeg... Ja, jeg kan selvfølgelig ikke se noget på min PDA. Men der kan vi se den der. Det her, det er på PDA'en. Det er jo ikke downloadet data. Fremmedartet data. Der står ikke noget. Game rewards. Der står heller ikke noget. Aha. Okay. Fedt. Fedt, tror jeg. Det er lidt spøjst. Okay, lad os bare gå tilbage, og så... ja, få en masse ressourcer. Det er stadigvæk det, jeg mangler. Og... Bounty being dropped to a nearby location. Vesper, det må være... Er det supply, eller hvad? Endnu et supply drop. Vi får... Har vi været her før? Ja, her har jeg... Nå, det var her, jeg var. Okay. Jeg skal tilbage have noget luft, tror jeg. Og så skal jeg bare finde nogle flere ressourcer. Jeg ved stadigvæk ikke helt, hvad der er sket. Men det er faktisk fedt nok. Jeg kan godt lide det. Jeg kan godt lide det. Der sker noget her. Hov. Klarer du til tilflugtsstedet? Yep. Noget usædvanligt? Som hvad? Vi får underlige tal for din biometri. Funktionsfejl måske. Jeg vil sikre mig, vi sender en engangs bioscanner ned til dig. Tag en stikprøve og send den herop. Okay, den klarer jeg. Okay, så vi skal tage en stikprøve nu. Okay, jeg får simpelthen bare ikke lov til at samle de ressourcer i fred, mand. Det er også super. Jeg kan godt lide, at der sker noget, så vi skal tage en stikprøve. Så de kan undersøge, hvad der er sket med mig. Hey, dig derinde. Vi har problemer. Hvis du sender en prøve, så kommer de efter dig. Det gør de også, hvis vi gør det samme. Returner mig, så du kan fange mig igen. Nej. Okay, vent lidt. Nu står vi lige her. Det er svært både at skulle koncentrere sig på sit ild og læse det her. Skal vi se. Hey, dig derinde. Vi har problem. Hvis du sender en prøve til din herre, kommer, vil din herre komme efter os. Det gør de også, hvis jeg ikke gør. Returner mig til tilflugtsstedet, så du kan fange mig igen? Nej. Så vil jeg skjule min tilværelse. Påbegynd scanningen. Okay, så vi skal gøre det alligevel, eller hvad? Okay, men så jeg tænker, at vi skal derop. Monstrum. Vi kan lige prøve at gå derop. Jeg håber lidt, at den der robot kan skjule sig. For det kunne være meget fedt at sådan samarbejde med den. Så de sådan... Det er robotterne, eller hvad kan man sige, de der alien...
de er sådan bange for os, fordi vi vil bare gerne udnytte deres energi og sådan noget. Så de er selvfølgelig bange, hvilket jeg godt kan forstå. Så jeg håber lidt, at den passer på sig selv. Bioscanner. Vi prøver at bruge den. Sam, I've got the sample. Sam, jeg har det der sample. Looks normal. Okay, good. Send it up ASAP. The cargo rocket should be on your HUD. Okay, det vil jeg gøre. Signalposition uploadet til Peter A. Var det det? Var det det? Så jeg skulle ikke gøre noget? Fartøjsopgraderinger. Will do. Databank. Okay. Ja. Okay, sådan der. Jeg tror ikke, at vi skulle gøre mere. Jeg tror faktisk, det var det. Hvilket er fino bare middel. Så kan vi gå ned og samle ressourcer igen, tænker jeg. Nå, vent lige, vi har den her bioscanner sample. Så vi har den der sample her. Den skal vi sende op. Signal. Emergency. Cargo rocket. Okay, så vi skal herhen. Okay, super. Så den der tager vi lige fra, den der tager vi lige fra. Okay, så herhen, der skal vi hen bagefter. Den laver vi lige gul. Super. Men jeg prøver lige at lave, jeg prøver lige at se, om vi har nok til at lave den der C-truck der. Okay, så en hurtig lille opdatering. Jeg ved ikke helt, om jeg kan få den der C-truck færdig alligevel, for det prøv at se her. Nu har jeg lavet 1, 2, 3 af de der avancerede ledningssæt, og jeg har fået lavet 2 af de sidste ledningssæt, som vi skal have konverteret over til avanceret ledningssæt. Der skal vi bruge 2 computerchips mere, plus vi skal bruge rigtig mange af de der borkoraller der. Så jeg skal i hvert fald, og der skal vi bruge en masse guld. Jeg kan lige prøve guld. Guld. Jeg kan lige prøve at vise jer her, vi skal bruge dem der. Så der skal vi bruge 1 guld, og til den der skal vi bruge 2 guld. Og hvis vi skal lave 2, så skal vi have 6 guld i alt. Og det har jeg altså ikke. Fordi vi skal bruge 2 der, og vi skal bruge 2 der. Eller vi skal bruge 4 der, så 2 her. Og så skal vi også bruge 4 af de der borkoral der, og så skal vi bruge 2 koverledninger, som er rimelig nemt at få. Så det afhænger bare af, at jeg skal finde virkelig meget guld. Men lad os prøve at gå over til den her Cargo Rocket Island Beach her, som er det signal, som vi har fået, fordi at vi har den der bioscanner sample. Så den skal vi over, og så skal vi simpelthen aflevere den til Sam, som er op i Altera. Og det er så, jeg ved ikke, om de finder ud af, at vi har ham her, den her alien, i vores hoved. I må gerne skrive noget i kommentarfeltet, hvis vi skal give ham et navn. Det kunne være meget sjovt. Så lad os bare lige spørge dem derhen. Og så har jeg også fået skiftet batteri på den her, så vi er 100% igen. Så vi bare kan suse derhen. Så jeg ved ikke rigtigt, om jeg har været så langt væk før. På noget tidspunkt. Altså, der er ret dybt her. Okay, vi er 40 meter nede. Jeg håber ikke, at der er... der er nye monster her. Okay. Der er også bare sindssygt mørkt. Yep. Hvad er det? Hvad er det for noget? Vent, er det sølv? Der ligger helt herop. På overfladen. What? Lækkert. Det sted kan jeg godt lide. Der er bare så prøv lige at se her. Så er der okay, det der er lige meget. Men så er der nej, det er også lige meget. Er der guld? Det er det, vi skal bruge jo. Hvad er det her? Det er også sølv. Nej, det er titanium. Selvom der står sølv. Er der guld? Der er guld! Det er titanium. Dammit. Er der mere af det der guld der? Er der diamanter også? 31 meter nede? Hvorfor siger den sådan? Jeg får et chok hver gang. Det giver da nul og niks mening. Er der mere guld? Men vi skal herop. What? En stentæsker. Den kan jeg godt mærke. Der skal vi virkelig ikke tæt på. Der skal jeg langt væk fra. Den gider vi ikke. Den er ad. Pubad. Damn, vi skal op her. Kom. Lad mig komme op. Sådan der. Okay, vi har noget PDA-værk her. Efterladt PDA.
Super Cargo Rocket Place. Yes. Okay, så det er faktisk en ø, vi kan udforske. Nice! Fedt! Sindssygt, den her episode, den vildeste episode nogensinde. Så vi kommer simpelthen ikke til at lave den der sea track der, men... Krystalliseret svovl. Kan vi samle det? Og det er ligesom de der. Og så der kan vi også få det fra. I stedet for de der bombefisk der. Så kan vi også få det derfra. Okay. Åh, der blomster den igen, man. Hvor er det fedt. Hej, blomst. Hej med dig, blomst. Hej med dig. Kan vi ikke få den? Nå, den kan vi godt nok ikke få. Åh, oh, den er... Men hvor er den? Åh, der var den. Mærkeligt. Så kan vi gå ned der. Vi kan også gå op her. Jeg tænker, at vi går op til den her rocket. Og så skal vi sikkert... Så skal vi sikkert sende det der afsted. Der er også en hule. Åh, ja. Nice. Der er Altera, sikkert. Jeg tror, det er Altera. Ellers er det den der... Jeg ved faktisk ikke helt, hvad det nu var, det hed. Skal vi den her vej? Jeg tror måske, vi skal den her vej. Jeg gad godt at have, at der skulle være guld. Men titanium er vel også fint nok, I guess. Men hvad sker der, hvis jeg gør sådan her? Åh, der sker ikke noget. Jo. Meget flot. Åh. Jeg ved ikke, hvilken vej jeg skal gå, for at være helt ærlig. Skal vi ud igen på den anden side? Jeg vil gerne lige vide... Hvordan... Jeg ved ikke helt... Ej, nu begynder der lyn og torden og sådan noget. Det er sådan lidt... Det kan jeg ikke sådan helt lide. Jeg håber ikke, at det kan ramme mig. Tror jeg ikke, det kan. Jeg ved ikke, om det kan. Hvorfor kommer der hele tiden en vandlyd? Det er så lidt irriterende. Det er lidt vandet. Okay. Lad os prøve at gå den her vej. Herop. Der har vi noget. Okay, jeg gik bare forkert før. Spændende. Og derop, der skal vi også prøve at komme op. Kan vi gå ind? Åben. Hallo, er der nogen hjemme? Jo. Åh, jeg har noget vand. Jeg skal faktisk også bruge noget mad. Har jeg ikke noget mad liggende? Jeg skal faktisk virkelig meget bruge. Men kan jeg sove? Får jeg så mad? Nå nej, det gør man nok ikke. Jeg mister nok mad på det. Så det var nok ret dumt. Nej, okay, det gør jeg ikke godt nok. Vi fik ikke engang en liv tilbage. Jeg kan ikke lige huske, hvorfor er det, at den skal sove. Vi har en station der. Og så har vi opbevaringsskab. Det her, det er jo sgu da vores nye base, jo. Men jeg kan ikke åbne dem her. Det er lidt lort. Vi kunne sagtens bruge det her som base. Åh, nice. Så kan vi simpelthen kigge ud her. Og der er solceller på taget der. Åh, det er nice. Og der er kaffemaskinen! Bro. Der er mad der. Ja, proteinbar. Den så jeg ikke før. Lækkert. Ej, hvor den... Nice, det her. Nå, hey, jeg kan jo scanne alle de her ting, så jeg kan lave dem. En enkel hylde. Jeg fik kaffe. Hvad kropsvarme? Okay. Så kan vi scanne alle de her ting. Og så kan vi lave dem. Åh, jeg ved, hvad jeg skal scanne. Jeg skal helt klart scanne den her. Nå, det kan jeg ikke. Jeg kan scanne den her. Har jeg ikke scannet den før? Det er måske lidt vigtigt. Dem her, den kan jeg heller ikke scanne. Dem her. Måske skal jeg udenfor for at kunne scanne. Scanne det. Jeg kan scanne en seng. Det er vel også vigtigt at få brug for. En enmandsseng. Ja, der er jo ikke flere egentlig. Okay. En stol kan vi... Jeg vil gerne have alting, så vi kan prøve at indrette. Når vi kan lave de her forskellige ting, så kan vi indrette det ret fedt under vand. Hvad er det, jeg scanner her, for at være helt præcis? Væggen, eller hvad? Nå, multipurpose room. Okay, fedt nok. Det vil vi gerne have. Og det vil vi også gerne have. Jeg tror, jeg skal udenfor scanne resten. Som for eksempel døren. Nej, den her tunnel her. Den kan jeg ikke scanne.
Okay. Kan jeg scanne de der observation rooms der? Nej, den, okay, den kan jeg ikke scanne. Okay, lad os prøve at gå op, og så gøre det, vi egentlig skulle gøre. Men jeg får scannet ret meget, hvilket jeg godt kan lide. Okay, herop. Scanne den? Jeg vil scanne det hele! Okay. Det her, det er altså en rocket op til det er sådan en rocket op til dem der. Rocket needs repair? Exchanger. Vent lidt. Jeg har jo den her. Kan jeg bruge den? Ja! Yeah! Jeg kan bruge den! Yes! Yes! Så det var ikke et spild at lave den. Oh. Requested item bioscanner. Sådan der. Så har vi loadet den ind, ikke? Jo, har vi. Nu åbner jeg lige igen og kigger. Jo, den ligger der. Og så tænker jeg bare, at vi skal trykke her. Launch. Sejt. Og afsted. Wow, what? What? Hvad er det sindssygt, okay? Payload inbound, Vesper. Payload inbound, Vesper. Forstået. Hvis der er noget, der er galt, så kommer vi og tager dig. Hvorfor kommer du ikke herned? Life comes in colors besides white, off-white and gray. And temperatures below zero. No thanks. Ej, jeg vil nok selv være oppe i rummet. Eller det ved jeg ikke. You're trusting me with a snow fox. Oh, then får vi noget? Version of the truth that authorizes it. You're amazing. If you're listening, Altera, she's amazing. Promote this person. Sorry, you're breaking up. Love you. Wow. Får vi hvad sker der nu? Ja, det må du nok spørge. Så noget med en snow fox. Jeg ved ikke, hvad en snow fox er. Konstruer. Why, den koster kun 2 titanium. At lave. Okay. Det kan vi da godt. Huh! Waiting for cargo. Så kan vi sende noget mere derop. Okay. Så det kan være måske... Requested item. Okay, så er der ikke noget requested endnu. Men så hvis de skal have noget, så kan vi sende det den vej. Okay, jeg vil gerne have den der snow fox, som hun snakkede om. Det kunne være ret fedt at få. Hov! Du løj for din master. Oh, hej. Ja, Tara lyttede. Og hun er min søster. Ikke min master. Er du, tror du ikke på din søster? Kan du læse mine tanker? Tænker mennesker? Jeg vil meget gerne hjælpe dig, men du skal ud af mit hoved. Hvis du ikke vil returnere mig, så skal du returnere mig til et andet, en anden vessel. Okay. Du var sødere, da vi mødte. Okay. Så det, den sagde, det var simpelthen, ja, fordi den læste, eller kunne læse mine tanker og sådan noget. Så hvis du ikke vil returnere mig, så må du løslade mig i en anden vessel. Okay. Og det skal den lige tænke over, hvordan at vi lige skal gøre det. Den sagde ikke, at jeg var dum, men den sagde, at jeg ikke havde nok, hvad kan man sige, power eller, ja, til at ligesom kunne tænke igennem det. Så vi venter lidt, til den har fundet ud af, hvordan at vi skal, eller hvor vi skal smide ham hen. Så må vi se, hvad der sker. Nu vil jeg bare gerne ned i vandet igen. Men det er som om, at der ligesom... Jeg går den forkerte vej hele tiden. Hov! Contractor Goodwill, kom ind! Hvorfor er du sød? Jeg har serien på linjen. What? Oh shit. Here, sir. If you mean to make Vice President manage your people, he
Yes, sir. What is it? Where's the senor? Sir, if I could just... He's gone. Sam, what? Sorry. I've been stuck in middle management since I graduated. I know. Okay. I'll try harder. I have to go. Nå, okay, så det var ikke helt vigtigt, men så det, som der egentlig bare skete, det var simpelthen, at Sam, hun ringede, og så, eller sammen med CEO'en, og så skældte CEO'en os ud, altså chefen skældte os ud, fordi han, jeg ved ikke, hvad som sker hernede, og der var en, som, der er en kollega, som er forsvundet, og så videre, og hende her, Sam, vil meget gerne have, hun vil meget gerne op i systemet, men, det vil chefen ikke helt lade hende gøre. Og jeg sender et byggeværktøj ned, så du kan falde godt tilpas. Åh ja, byggeværktøj! Lækkert! Hvor er den henne? Og den er der! Okay, lad os hente byggeværktøjet, og så må det vist gøre det for en episode. Fordi at jeg har optaget i over en time nu. Jeg håber, jeg har fået lov til at... Okay, den kunne jeg ikke tage. Jeg håber, at jeg har klippet den godt nok ned, så at... Det er ikke varer selvfølgelig en time. Men så må den der C-truck blive i næste episode. Jeg har rimelig mange materialer. Vi har snart nok materialer til at kunne bygge den der C-truck. Og nu har vi også fået et byggeværktøj. Så det vil jeg så sige. Åh nej. Woo! Så nu har vi fået et byggeværktøj også. Så nu kan vi nok begynde at bygge vores base i næste episode, så nu kan vi bruge alt det titanium, som vi også har fundet, hvilket jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til. Og vi kan lave alle de her forskellige ting, som vi fandt på øen, som vi selvfølgelig har scannet. Så det bliver rigtig, rigtig fedt, også i næste episode, men jeg synes også allerede, at den her episode har været virkelig, virkelig fed. Hvis du er enig, må du meget gerne vise det ved at give den her video et stort fedt like. Okay. Altair har opdateret mission objektiver. Okay, så vi har fået en ny mission. What? Briefing. Okay. Så vi skal... Research sector, et eller andet. Active missions. Search and rescue Jeffrey, hvis vi skal redde Jeffrey. Leviathan, genetic research. Og data retrieval. Wow. Okay, shit, vi skal meget. Okay, men vi har simpelthen... Yes, habitatbyggeren! Woo! Sådan, man. Så nu kan vi lave... Så kan vi også lave scanner room og alt muligt. Fedt, man. Okay, men det er simpelthen alt, hvad vi kan nå for den her episode. Hvis du kunne lide den, må du meget gerne smide et stort fedt like. Så der kan jeg nok gøre, end at sige tusind tak, fordi du var med. Må du have en fantastisk dag. Håber vi ses. Hej.